Ved siden af benyttelsen som strøelse og foder i diverse dyrehold, har halm efterhånden vundet mere indpas som biomasse i energirigtig udnyttelse. Quadropac 5 fra Technische System i Tyskland er en halmballeopsamler og samtidig også et stablingsapparatur, der på en fleksibel, hurtig og økonomisk måde er fremstillet til bjergningen af forskellige former for presset halm og strå. Quadropac'en er en tilpasset anhænger, der ruller perfekt bag de forskellige ballepressere, der er tilgængelige på markedet. Den tillader i kun én arbejdsgang presning, opsamling og positionering og placering af op til 4 kvadratiske baller, der efterfølgende kan behandles som en stor kæmpeballe. Dermed sænkes bjergningsomkostningerne og også tiderne, ligesom jordtrykket på marken med hver op til 75%. Derudover vil der i tilfælde af vedvarende regn undgås værditab med op til 75% grundet gennemvædning. Quadropac'en kan benyttes til alle gængse størrelser inden for bigballer. De vigtigste bestanddele i Quadropac'en er trækanordningen, der kobles på ballepresseren, styreslisken, der også ved snævre kurver let overtager ballerne fra ballepressen, stabelrammen bestående af hæveanordning og elevatorarme, der løfter ballerne, valsebunden, der sørger for en pålidelig aflæsning af ballerne under kørsel. Ballestopanordningen sørger for, at transporten af ballen stopper og sørger derefter for hæveoperationen. Elektrohydraulisk udløbskontrol. Sidepaneler, der efter ønske kan lakeres og leveres i samme farve som ballepresseren. Måden Quadropac fungerer på er meget enkel. Styreslisken overtager en balle fra ballepresseren og overgiver den til stabelrammen. Den nye balle placeres under de eventuelt allerede forhåndværende baller. Er den i forvejen valgte stabelhøjde opnået, sætter valsebunden simpelthen den samlede mængde baller af helt fuldautomatisk og under kørslen. Er der eventuelt plads til endnu flere baller, løfter de dertil indrettede elevatorarme den bestående stabel af baller og placerer dem ovenpå den netop leverede balle fra presseren. Derved opnår Quadropac en stabelpræcision og effektivitet, der er andre stabelteknologier langt overlegen. Ballestablen kan ved en hvilken som helst hastighed hos traktor og den påhængte ballepresse sættes i en forudvalgt stabelhøjde, enten automatisk eller målrettet. Styringen foregår fra en styreboks ved siden af førersædet. Quadropac stabler op til 4 baller og kan desuden medbringe en 5. balle på styreslisken. Denne balle kan selvfølgelig sættes på en forudbestemt position. Selvom der køres med snævre kurver, vil ballen altid blive overtaget af styreslisken, for derefter vil ligeudkørsel at blive videregivet til stabelrammen. På styreboksen ved siden af førersædet
kan føreren frit vælge mellem 1 og 4 baller til afsætning. Til enhver tid kan føreren yderligere ved hjælp af et knaptryk sætte hele stablen på den ønskede position. Sammenlignet med de oprindelige og traditionelle metoder til opsamling af baller, muliggør stabelpræcisionen hos QuadroPack besparelser i tid og økonomi. Derudover opnås en optimeret udnyttelse af transport- og lagerkapacitet, også selvom en såkaldt 4-stabel ikke bliver videreforarbejdet som en bigballe. QuadroPack samler og stabler alle gængse bigballer med højeste præcision. QuadroPack minimerer bjærgningsomkostningerne, bjærgningstiden, ligesom den skåner jordtrykket. Derudover beskyttes der også mod gennemtrængende fugt ved regn. Det betyder, at QuadroPack er den mest fleksible og fremtidssikre løsning, når det drejer sig om den økonomisk rigtige bjærgning af halm og hø.